母さんだ。Undskyldninger, de er startet. Ja, men det er. Det her, det er jo perfekt. Jo. Hvis man kunne leve sådan til hverdag, så ville der aldrig nogensinde kunne gå helt galt. Så tror jeg, jeg vil overveje at flytte herned. Ja, det kunne jeg også godt finde på. Ja, det er lidt af året. That's good. Fanden også. De er for høje. De er alt for høje. Jeg gider ikke. Ja, måske. Oh, det er fantastisk, det. Det er det. Ja, det måste det man ju säga. Ja, det ska vi. Du har inte bra här. Vad säger du? Du har bra plats. Ja, här har varit bättre nu. 58 har jag skjutit efter mig. Ja, jättebra. Jag har längre bort. Jag tar han. Det var höger fel. Ja. Men han sköt ju på någon låg som fan när det stod här. Det var ju fint. Det var ju fint. Det var ju hus, hus. Nej, det var ikke fint. Men det var bare en jet, så han stod og gemte sig bag kæm, og så var nok det. Ja. Du sagde, at du havde skudt og skudt. Jeg stod med 184. Ej, jeg kan godt lide det. Skål, og tak for i dag. Ja. Selv tak. Det var mye trevligt. Fy far, Poul, han siger, Poul, han siger ja. Tak for hjælp. Ja, ja. Det siger jeg. Vi stod på begge sider af ham. Så ja, Anton, siger også lidt, men Anton siger også lidt tak for hjælpen. Den, det er den ene. Den ene efter den anden. Ja. Til sidst. Men det kunne være kød at prøve hans halvautomat. Ja. Nogle gange. Med fire skot. Ja, ja. Så kan man i hvert fald få en due. Om det sagde han også. Ja. Man skulle være heldig, hvis man fik en due i fire skot. Ja, ja.
Lov dig, jeg ikke er meget. Det vil jeg sige. De var så røde.